Nu her i aften, der vil jeg indbyde til et rigtigt stand-up show her på bjerget. Måske det første, det ved jeg ikke, der er sikkert været andre. Men i hvert fald, så tager jeg rigtig godt imod vores nye stand-up comedy show, Vilde Mads. I folket her står Mathias Frost. Ja! Hej alle sammen! Hej! Er I glade? Ja! Det skal jeg ellers være. Nå, nu har vi i aften. Har vi nogle elever fra bjerget? Ja! Det er også helt mærkeligt, hvis du har rettet med efterskole og sådan. Det er ikke knappet nær så meget. Nå, vi starter ud med en lille sang for at få os godt i gang. Jeg tror, I kender den alle sammen. Godt gang. Er du sur og trist, så klap i hænderne. Er du sur og trist, så klap i hænderne. Og så tager vi den her sang. Det er også et mærkeligt råd at give. Sur og trist, så klap i hænderne. Hvis der ikke skal mere til, så er de færreste folk, der kommer ind i psykologen sådan. Min kone har forladt mig. Hun har taget mit hus og mine børn. Jeg har lige fundet ud af, at jeg har testikkelkræft. Min bil er gået i stykker. Hjælp mig, doktor. Og han så bare siger, har du prøvet? Jeg tror da ikke helt, det fungerer, hvis det nu er sur og trist over, at du har været med i en blenderulykke. Pis! Hvad kan man også kalde fingermalerier? Håndværker. Nå, nu skal jeg snakke lidt om meget relevant emne her i ugen. OSO. Det har vi jo sådan brugt lang tid på, alle sammen. Obligatorisk selvvalgt opgave. Jeg hader den forkortelse. Obligatorisk selvvalgt. Det er virkelig selvmodsigende. Det er det samme som at læse en avisartikel, hvor der står splinter i en brugt bil. Godt tilbud til ret mange penge. Det er en kvalitetsskoda. Nej, jeg har brugt lang tid. På første dagen fik jeg lavet en plakat. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til den. Hænger rundt omkring. Det giver virkelig en masse selvtillid. Ligesom at have sig selv hængende rundt omkring skolen. Og jeg tog mig selv i starten at gå forbi sådan her. Han så sgu da bekendt ud. Først tænkte, nå ja, for fanden. Jeg plejer at barbere mig, når jeg ser det der. Nå. Jamen, det er bedre end de der dyrevelfærdsplakater. Det er da pisse irriterende. Vi får sgu dårlig samvittighed oveni, når man går på toilettet. Jeg bruger for at hænge den ned i kunden. Bare så en lille hundevalg, der sidder i naturens klods, så du virkelig kan mærke, at du pisser på dyret. Jeg er faktisk lidt død. Ja, det kan jeg. Jeg har en kat derhjemme. Voldsomt irriterende kat. Mega opmærksomhedskrævende. Det er helt sygt. Det er sådan noget, når man sidder i sofaen, ikke? Man sidder og ser fjernsyn. Så kommer katten hen og begynder at slikke din hånd. Det dapper lidt til. Gå lige væk, kat. Sætter du dig igen. Så kommer katten hen. Begynder at kravle op på din arm. Og skubber lidt hårdere til den. Gå lige væk, kat. Sidder og ser fjernsyn. Så kommer katten hen og begynder at kravle på din skulder. Der får katten ned på gulvet. Det tager jo hensyn. Katten kommer ind og sætter sig på skødet af dig. Derovre du så ligesom kyler katten ganske blidt over i den sofa. Katten kommer ind og begynder at slikke dig i ansigtet. Det tænker du, du får for meget og kyler katten. Og efter så kommer han tilbage og begynder at kravle rundt på hovedet af dig. Til sidst vil man prøve at sætte den i kredsløb og prøve at lave astrokat.
Flasken. Jeg kunne ikke have valgt med bedre vejr til showet i dag. Passer perfekt til både showets titel og mit lidt spøjse efternavn. Jeg havde mig stået for jokes om det hele mit liv. Nu har jeg lavet nogle selv. Og det må I ikke bruge bagefter. Hvad skal man være bange for at få, hvis Frost var en vampyr? Frostbid. Når Frost drikker varm kakao, så smitter han. Når Frost drikker iste. Nej, fuck mig. Når Frost drikker te, så bliver det til iste. Når der er iste, så bliver det iste. Når Frost kører i en bil, så er det automatisk isbil. Når Frost er gået i regnvejr, så bliver det automatisk til snevejr. Og jeg valgte ikke at have nogen opvarmer på i aften, fordi så var jeg også bange for, at jeg ville smelte. Hvad ville Frost kalde sig selv, hvis han var digter? Rimfrost. Det værste, jeg har prøvet, det er, når de voksne begynder at gøre det. Fint nok, når det er jer, ikke? Men sådan noget som min gamle studievejleder. Hun irriterer mig. Det var i forvejen sådan noget med, hun hed Karen, selvfølgelig. Og det var i forvejen sådan noget med, at jeg virkelig ikke kunne lide at være oppe af en. Det var sådan noget, du skal planlægge de næste 50 år af dit liv, Mathias. Og jeg var så sur på hende. Og da jeg så får at vide, at du skal op til Karen, så var det sådan en walk of doom. Hele vejen op igennem skolen. Jeg begyndte også at spille saxofonmusik bag mig. Det er bare trist. Tunge skridt. Folk kommer hen til mig, det skal gå. Står hun på døren, og skal til af. Minder mig sådan om, jeg ikke må knække nakken, så snart jeg kommer ind. Jeg pakker på hende. Jeg åbner døren, og så sidder hun der, og hun har en lille papir på min navn på. Jeg skal lige sige, det var sidste år, så jeg havde snedet pænt mig. Og så kigger hun ned på det her papir. Og hun kigger op på mig. Og hun kigger ned på det her papir. Og hun kigger ud af vinduet. Og hun kigger på papiret, og hun kigger på mig. Og jeg kan se, hvordan joken langsomt, men sikkert begynder at tage form ind i hendes knold. Så lige så stille former sig. Og jeg kan mærke, hvad der kommer, så jeg står og lægger bånd på mig selv. Okay. Kom med. Og så kigger hun på papiret, og så kigger hun ud af vinduet, og så kigger hun på mig og siger, nå, Mathias Frost, hva? Så er det nok din skyld, det er sne udenfor. Ej, jamen jeg grinede. Er du sindssyg? Det var sjovt. Det var helt sindssygt. Jeg fløj ud af rummet igen. Mine øjne var røde og blodsprængte, så meget græd jeg af grin bagefter. Jeg kunne ikke lide Karen. Nej, det er ikke så slemt. Jeg har det ikke så slemt. Jeg læste en artikel om en kvinde i illustreret videnskab, der havde fået en meteor i hoften. En meteor! En freaking sten fra rummet, der havde ramt hende i hoften. Hun må eddermame have pisset nogen af hende. Hun har pisset på gravstene og spyttet på kors. Eller så kan jeg sådan noget. Jeg kan godt lide, når der tænkte lige inden ramte hende. Der var hun har tabt et glas eller sådan noget. Ej, for helvede. Man fandme heller ikke blive meget værre. Jeg tror også, det var hendes held, at det ikke skete 1. april. Jeg har svært ved at ringe til mig. Ja, mit ord.